spændende, og det lyder som om, at projektledelsen den er velforberedt. Så jeg synes, det lyder rigtig spændende. Jeg glæder mig til, at vi får et fælles sprog, og jeg glæder mig til, at rådgiverne også får et rigtig godt fagligt redskab til at vurdere vores borgere, så de lige præcis får den indsats, som de har brug for. Jeg synes, det virker til at være et rigtig spændende stykke arbejde, vi skal i gang med. Et stort stykke arbejde, men ja, måske også meget at gå ud af det. Der er jo ingen tvivl om, at jeg som udfører, kan man sige, har et langt mere pædagogisk sprog. Eller det bilder jeg mig i hvert fald ind, mens jeg tænker, at dem, der sidder med pengene, har noget økonomisprog. Altså, det er jo to, kan man sige, vidt forskellige dagsordner, eller kan i hvert fald være det. Jeg tænker, at den her metode, den her model, hele det her projekt, kan være med til at skabe en sammenhæng i det. Vi skal nok ind og kanalisere nogle af vores ressourcer over til nogle andre. Det synes jeg, det er fair nok. Så jeg synes, det er et fair projekt. Ja. Indkøringsperioden bliver rigtig hård. Og det gør den jo, fordi at jeg har jo 10 rådgivere, som skal pilles ud af det daglige arbejde, og som skal i gang med det her. Så må vi være kreative. Jeg håber, at der er mulighed for at stadigvæk at opnå sådan en kreativitet ude i tilbudene, sådan så vi kan lave vores egen løsning og ikke blive dikteret i rammer. Jamen, jeg tænker, det er meget hurtigt, det skal implementeres, men det tror jeg godt, vi kan finde ud af. Jeg er faktisk også leder af ret mange borgere, som bor ude i eget hjem, eller personale, som kommer til borgere, som bor ude i eget hjem. Og jeg tænker da, at det er vigtigt, at vi får brugt nogle af de samme redskaber. Og igen, for at vi snakker det samme sprog, så vi ikke kommer til at bruge tiden på at snakke byråkrati, men snakke borgere. Efter 1. februar 2012, der er der jo stadigvæk en stor udfordring, fordi vi mangler jo stadigvæk at få funktionsvurderet 900 borgere i botilbudene. Nu er jeg selvfølgelig meget optaget af budgettet, og særligt fordi jeg har en stærk fornemmelse om, at jeg skal af med nogle ressourcer. Så jeg er meget sådan, fokuseret på økonomien i det, og der kommer fagligheden også ind. Altså, hvor hårdt vil vi blive ramt, og hvad vil det betyde for det enkelte borger? Altså, men jeg kender godt til det her KEK-projekt, eller hvad det hedder, KEK-modellen. Jeg synes, den er meget fair, det er en god model. Så jeg har stor tiltro til det. Jeg tror, det kommer til at betyde, at det bliver nemmere at sætte borgeren i centrum. Og jeg håber, det var der lidt tanker om, altså hvor bred og hvor løs skal modellen være i forhold til udførerens frihed til at tilrettelægge den pædagogiske indsats. Jeg håber, at rammen bliver så bred som muligt, fordi jeg faktisk tænker, at der går en masse fagkompetente mennesker rundt derude, som i samarbejde med borgeren rent faktisk kan strikke det bedste tilbud sammen til borgeren. Så borgeren også oplever kvalitet. Det kommer til at betyde, at vi er nødt til at gå de enkelte borgere igennem med tættekam og de enkelte hus. Vi har 3 forskellige hus, og der er vi nødt til i forhold til vagten, de der vagtlag, der er, at gå ind og kigge meget nøje på, hvorledes skal vi fordele de her ressourcer, vi så har. Den største udfordring, det er, tror jeg, alle de forskellige, der skal ind over for at få et resultat, der passer alle. For min hverdag kommer det forhåbentlig til at betyde, at økonomien for de forskellige tilbud hænger bedre sammen. Så for hverdagen kommer det jo til at betyde en større klarhed over, hvad er det for nogle ydelser, borgerne de skal tilbydes. Vi får et redskab, hvor vi kan måle effekten. Det bliver rigtig godt. Vi får et redskab, som uanset hvor borgeren er hen og skal måske over i et andet tilbud, jamen så er de vurderet ud fra præcis de samme kriterier. Det bliver rigtig godt. Det er et godt arbejdsredskab.